Vi skal arbejde med digitalisering af fjernvarme, fordi det er simpelthen løsning på, hvordan Danmark kan blive grønt. Det handler jo meget om, at fjernvarmesektoren og elsektoren skal spille meget, meget bedre sammen, end de gør i dag. Fjernvarmen skal bruge strømmen fra solen og ikke mindst fra vindmøllerne til at omdanne til varme til boligerne i vores hjem. Der er enorme besparelser i det her. CO2-mæssigt er der 3,25 millioner ton CO2, man kan spare ved at lave en fornuftig, intelligent digitalisering. I kroner og øre er der også fra vores 400 fjernvarmeselskaber rigtig mange penge. Det tager 3,25 milliarder kroner, der kan høstes ved effektivisering. Det der udfordringen er jo, at vi skal nå et 2030-mål, og vi skal lidt senere blive totalt fossilfri. Og det betyder jo, at vi skal vende det energisystem totalt på hovedet. Vi kommer jo fra et energisystem, hvor vi har nogle centrale kraft-varmeværker, og det er ligesom der, hvor vi har skruet op og ned for produktionen, så det er der, fleksibiliteten har været. Men de der centrale kraft-varmeværker, med teams, de giver jo der væk, og produktionen skal alene ske på vind og sol. Og derfor har vi jo brug for stor grad af fleksibilitet hos slutbrugerne. Så vi skal flytte fleksibiliteten fra de centrale kraft-varmeværker til slutbrugerne. Og i forhold til at få den fleksibilitet i spil på de rigtige tidsskaler, så udgør fjernvarmesystemet bare et kæmpe potentiale for at kunne levere den der fleksibilitet. Så jeg mener, at fjernvarmesystemet virkelig er et vigtigt brik i den grønne omstilling af hele vores energisektor, og inklusive elsektoren. Målet var at reducere ledningsskat. Det har vi snakket om i 15 år, eller mere. Og vi har kæmpet for det, og hver gang til generalforsamling snakker vi om det, der sker bare ikke rigtig noget. Fordi vi ikke havde overblikket, så vi ikke tog at gøre rigtigt noget for at reducere temperaturen. Det har vi fået nu, og nu har vi rigtig set, at vi gør det. Og have en god mavefornemmelse af det. Nogle dage har vi sænket fremstemperaturen med 15 grader. Andre dage med 10 grader, men jeg har ikke set noget, der har været under 10 grader i reduktionen. Jamen helt kort, så har vi sparet 100.000 i drift alene i en energibesparelse på at reducere fremstemperaturen i det her år.